On the first day, me and Matu got 333 points. That means on the second day we have to get around 415 points to goal. Ja. Come on! Et hold med, jeg kan godt måle dem først. I got this. Er der kun et hold med? Jeg tror jeg. Nej, oh my! Jeg tror altid der er mindre hold end der... Det kan faktisk er. 100 død. Nice bro, finish. Nice bro. Eller... Kigger bare de... Nice, jeg kommer lige væk. Jeg går lige væk for det. Død. Nice. Død, ham er healthy. Kom. Giv mig loot. Kom, dræb ham hurtigt. Skal have ham der, bro. Vi tager bare teamen. Jeg launcher på teamen. Ja. I luften. Skyd. Han dykker. Jeg launcher på ham. Ja, gør det. Kom også. Han er oppe på bakken. Han. Han sidder i den sted der. Kom on. Jeg må sige noget. 99 syd. Kom on. Nice, bro. Lige, kom op på mig, så kom op på mig hjælp. Ja. Kan jeg lige poppe? På mig. 30, 90, 1, nej, han døde. Død, Per. På mig. Luk. Får jeg 30. Ja. Får den. 99 hvid, bro. Hver gang, Nice. altså. Jeg har fucking opgraderet til en ny pump, altså. Holy shit. Der. Gå ned i fighten. Kom. Jeg dræber ham. Ram. Kom, vi skal have dem der. To der. Nice, bro. Nu er vi gode, mand. Holy fuck. Bro, team up. Vi har 8 kills, bro. Det er bedre end alle Ja, vi har dræbt dem, der kigede. Okay. Fight. Nej, venstre. Få ham der. Ja, Ja, skyd om 3, 2, 1. Så lyd 2 gange. Så ned. Nice, mand. Jeg respawn. Luften igen. Jeg fik. I luften Det er igen. ilden. Ja. 3 tyng. Ja, jeg blinker. Yes. Efter ham nu. Bare ned på ham. Vi går frem. 30. Hæng op. Ikke vær heldig at få en pump, bro. Please. Nej, jamen, jeg tror, jeg får ham. Nice, Ja. sindssygt, bro. Teamwipe. Der tænder de to. Ja. Hvis det er, bare kom på mig, hvis du har noget rotation, bro. Vi skal være sammen nu. Crack ham, listen. Bro, du har ikke brug for flere kills. Jeg fighter ham bare. Teamen, Han bliver kiddet. 180. Død, fik ham. Jeg bliver kiddet af Tino, Pablo. Ja. Jeg bliver kiddet af Tino. Skal blive her, så går du for noget selv. Nej, kom. Vi får et kill. Vi teamwiper. Jeg er på vej. Jeg får dig. Død. Cracket. Få killet. De er De går væk. Fuck. Det er fint. Nice. Det er fint. Kom så væk. Bare til. Ja. Hvad er det, en shockwave eller et eller andet? Jeg har minis. Dem der, de moler, altså. Dem der, de moler. Ja, bro, vi er cooked der. Fuldtime. Full tap. Så 4. Var der ikke lige noget nede der? Tino, der. Jo, der gør. Kom. Hold lidt top. Det er fint. Ja, der svømmer, dreng. Ja. Han poppede crash pad. Jeg poppede den også. Jeg vil ikke tiller, bro! Jeg tiller! Jeg er oppe! Jeg er helt oppe! Den puller frem. Jeg er cooked, tror jeg. Nej, den puller tilbage. Jeg cooker. Jeg er fuld tiller. Jeg sidder lidt udzone, bro. Jeg chiller ikke. Er det fint? Men jeg kommer ind i safe. Næsten død en.
chiller. Kan du komme ned på mig? Jeg er død til Paul, det er fint. Jeg er død til Paul. Okay. Tino dræber mig. Det er ikke Tino. Eller det ved jeg ikke, det er ikke ham. Bare overlev, bro, bare overlev. Top 4, bro, top 4. Der er så mange solos. Der er et duo, du skal bare overleve. Nice, top 3. Top 2 er godt, top 2 er exceptionelt godt. Du har bills, ja. Bare, lad være med greed her, Du skal bare... Ikke blive set. Lige spil spil. Bare lad ham dø, hvis det. Nice. Bare fight. Skyd med dem. Du skal her. Nej. Jeg misser alt. Det er lidt købt. Død, team up. Hvorhenne? Ja. Mål, bro, mål. Cracket. Kom. Død. Nice! Hans team er der, nej. Ja, han er inde. Look! Han er dernede! Kom! Død en. Cracket! 100 død. Yes, man! Jeg tager den nemmeste. De havde alt, lige her. Venstre, kom. Kom. Jeg får heals, jeg fik heals, fuld pop og fisk, Jeg har talt min vel, giv mig noget mat. Tag før. Vi skal den vej. Med ham. Fighter, man. Død. Så fucking go. Let's fucking go. Kom bare. Jeg fisser, kom bare. Ja. Bare fuld pop. Er der ekstra shit her? Nej, vi skal den ned. Ja, top 6. 100, død. Få det. Ja, få det. Cracket en anden. Vi skal blive fragget her. Vi mangler... Vi har max. Skal vi gå hej? Vent, chill. Ja, vent, chill. Ej, de kigger. Ned. De kigger. Jeg er cracket, jeg er et liv. Det er fint. Vi vinder for Logan. Nemt, vi vinder for Logan, bro. Ja. Vi skal have vundet. Chill. 10 points. Ja, vel han. Få lort. Jeg fik det. Spray ned. 3, 2, 1. Det kan vi. Kom mig. Jeg er med dig. Jeg skal heal, jeg skal shield. Kom hjem. Du må så høre på, hvad jeg siger, bro. Jeg skal have shield. Ja, der er ikke. Det er jo dig. Ja, look. Fækket Elio, bro. Død. Han døde. Nice. Få det. Bedre. Nej. 100, død. Jeg er død. På en anden side. Jeg er Tobi. Jeg går op. Jeg er oppe. Jeg healer bare med det. Jeg prøver bare med det. Jeg er død. Det er fint. Du har den. Top 3, bro. Top 3. 2. Nice, okay. Stadig top 3. Nej! Det er fint. Godt game. Nej, man. Hvorfor dør jeg altså? Fuck, det er close, det er så close. Det er godt game, virkelig godt game. 3. Ja. Go. Jeg slide jumper. Han ved det godt, tror jeg. 1-7. Elio, bro. Look. Han må ikke gå, så dør jeg. Han er oppe, han er død. Han er Elio. Look. Ja, jeg er på ham. Du bliver så komme på. Chase ham. En er svid. Han er 1 HP, så. Jeg vil tilbage. Jeg fik ham. Jeg bliver kidet. Chill. Ja, jeg bliver kidet. Skal jeg komme ned i byen der? 200. Jeg kommer. Jeg bliver nødt til at komme. Ja, jeg skid på ham, bro. Oh my god. Vi skal bare ned. Front row. Eller lige. Jeg kommer bag dem. Det er fint. Du er nødt til at fight dem. Kom. Jeg får breed. Kom, bro. Nej, kom. Elio, bro! Nej, bro, kom nu. Jeg kommer. Skid. Vent hvad? Jeg er død storm. Der er bag dig. Du chiller. Jeg dropper dig mat på mit liv. Ja, jeg behøver ikke. Jeg kan. 200. Nice, du er så vild. Du er så fucking god, bro. Du er så god. Du er 16 stadig. Top 10.
Du kan få så meget placement, hvis du bare puller det sygeste solo clutch. Kom on. Top 9, bro. Du farmer, bro. Du farmer, altså. Kan du ping zone? Ja, men du er så fucking sindssyg, bro. Du skal se succesfuld ud. Dejligt. Kom on. XP. Bare lad være. Ja, top 8. Nice. Du har en shockwave stadig, bro. Giv mig til at fight dig. Om babyen, ja, præcis. Du skal den puller ikke. 4 builds. Top 8. Do it. Nice, super. Farmer. Top 6. Bare for de store points. Næsten top 5. Nej, ikke sygt. Han vidste. Nice. Nice, bro. Let's fucking go, man. Du er så fucking god, Luke. Oh my god. Kom nu. Let's go. Det er godt det der. Men jeg nåede ikke til de der, 5 point placements. Fuck. Ja, vi har kun 205. Hvor meget har vi? 245? Ja, vi ligger top... 245? Vi ligger top 624. 252. Okay, okay. Så er mig lige ned. Kom. Der løber udenfor. Let's go. Kom ned, lige her på mig. Chill. Bare fyr den. Overs på. Crack 100, kom. Du. Et liv. Han er et liv, mand. Ja, kom her. Okay, liv. Jamen, han er et liv. Jeg lover det, han er et liv. Det er ham, der lyrikken. Spil sammen. Ja, chill. Jamen, vi skal have ham der. Ja. På vej. Okay. Han. Han sidder bag der, Kom. Du fik ham. Du. Nice, mand. Der er en, der spawner herovre. Op her. Forbiset. Han er inde i min pokeball. 200 eller 100. Nice. Sindssygt. Få det. Nu skal bare ind. Det var team wipe. Jeg var disconnected. Jeg får på sløb, okay? Jeg får på sløb. Ja. Så jeg kigger tilbage nedad. Lige. Space. 3, 2, 1. Ja, 70. Kom. Please form. Please får det der kill. Det er lige der, han sidder stadig der. Vi er ikke at vinde. Han sidder stadig derinde, by the way. Ja, han gør. Dør han ikke til storm, eller hvad? Jeg skader den. 8. Han kom ind, da han chokede. Bagfra. Men shockwave solo op på height, okay? Kom her. Ja, okay. Jeg bliver nødt til at chille her, Kan du... Jeg ved ikke, om jeg kan noget hjælpe dig. Nej, det er fint, jeg kommer på det, okay? Bare kom på mig. Vi skal op ad bjerget, Ja, bare kom op ad bjerget, Bare find Jeg fik et body. Det gør jeg ikke. Næsten død. Han døde. Der er på body. Jeg tæller. Men kan du få mig? Kom. Men. Hvis du kommer op. Har du healing? Intet. Okay. Overs. Åbn og spray. Kom her over mig. Bra. 3, 2, 1, go. Smadrer vores egen, det der. Ja, det er. Hvordan er han ikke nede? Crack. Bare luk. Han er der ikke, ja. Du klar, chok i front. Hold wall. 3, 2, 1, go. Vent på så. Ikke gå frem der. Jeg går op. Jeg er hyped. Nej, det er ikke. Jeg bliver contestet. Ja, bare kom ned. Jeg tæller. Jeg har brug for min Nissa eller et eller andet, bro. Så det er bad. Jamen, vi har ikke noget. På os? Chill. Jeg er på chok i vind i vores box, okay? Han kommer ned. Okay, kom her, følg med. Ja, kom. Vi kan ikke gøre noget. Jeg lander på, jeg er nede på det. Jeg er på det, bro. Chill. Ja, kom her. Form der. Dræb ham. Du dræber min bills. Jeg blev snipet. Form ind. Nice. Chill.
Jeg blev snipet op fra. Okay. Har du noget healing? Nej, vi skal bare ud, vi skal bare ud. Jeg chiller her. Kom, vi spiller bare dobbeltbomb, bare spil dobbeltbomb. Kom, følg med. Kom front. Jeg har intet healing. Jeg har intet liv. Nej, det har jeg heller ikke. Vi skal bare dobbeltbomb, Skal den her ud af mit inventory? Ja. Pas på her. My... Jamen bro, altså... Ja. Bare tag alle med sandwich. Jeg kan godt komme frem til dig, Jeg kommer frem. Kan du komme op her? Jeg kan. Oh my fucking god, altså. Fuck, det er så løgn. Ja, kom der. Igen. Du fik en. Nice, du er så fucking god. Du er så fucking god, bro. Holy bliv ham der. Nice, også den her. Ja. Nice, til. Så den har vi ikke fået placement. What? Så mange solo. Hold op, bare. Hey, foran os. Nice. Hey, et løb. Nice, få det. Kom ud. Vi bliver låst der, kom. Ud. Nice. Jeg tiller. Ikke. Jeg har 0 bills, jeg er nødt til at dig. Ja, men kom her. Jeg har 0. Ikke nogen bills. Kom. Jeg er nærmest ikke nogen bills. Jeg pisser. Spiller zone. Jeg har ikke nogen shockwave heller. Det er fint. Top 12. Sid klar. Top 11. Ja. Ja, spil der. Jeg spiller på det. Ja. Vi er ikke mere at spille form. Over os. Jeg fik en match. Jeg fik et... 50 point. Zone. Jeg tiller. Jeg er inde i zonen. Jeg tiller. Kom på mig. Ja, jeg kommer. Vent, chill, jeg kommer. Jeg trust, jeg kommer. Jeg har max match, by the way. Og jeg tiller ikke. Næsten et liv. Fik en. Jeg kommer. Jeg på det. Hjælp. Kom ned. Jeg ved ikke, om jeg kan droppe på det her. Jeg prøver at komme. Jeg cleaner. Jeg er full clean. Du er så god. Kom nu, jeg har 0 bills. Kom nu. Jeg healer Mekket også. Jeg går på det. Ja, tag det. Giv mig mats. Jeg fik mats. Ja. Vi skal ud af lort der. Kom her. Ja, giv mig mats. Jeg er lige der bare. Kom, det er vores navn. Det er puls væk. Vi skal prøve at få et pre på dem her. Nej, bro. Stop. Vær klar. Sidde og vær fuld. Nice. Vær fuld. Fucking fik en. Jeg fucking fik en. Har du noget fisk eller noget? Ja, Luke, jeg fisser, Luke. Jeg fisser. Nej, jeg fik den ikke til. Nice. Jeg er molet. Nå, fedt, du en. Få det finish. Få det. Jeg døde. Det er fint. Top 3. Nej. Bro, det er et skud, der ryger igennem, by the way. Det er et skud, der ryger igennem. Nå. Altså, det er godt spillet af os, det der, til vi honest. Det er virkelig godt spillet af os, det der. Der er no way, vi er så tæt på. Der er faktisk no way, vi er faktisk, vi tager 4 om noget. Way. Der er no way, vi er så tæt på, Luke. Vi er så tæt på, Luke. Vi er så tæt på. Klik på den anden, bro. Klik på den anden. Klik på den anden. Hvad mener du? Ja, alternative. Vi er inden for kval lige nu. Ja, vi er. Oh my god, vent. We ended up not winning the last game, which resulted in us getting top 900 on the day, but sadly, we didn't qualify and got top 2,500.